13 år gammel, og det er altså 21 år siden, der vil jeg gerne være rapper. Folk har vi barn på tynden, og dem udenfor, sådan, der kommer herhen. Alle, der rydder sig til musik, så de glemmer, hvornår de skulle hjem. Alle, der kigger på en, men er for genert til at snakke med hende. Så er det, man begynder sådan at forstå sine egne styrker, og forstå, hvad for nogle områder, man måske skal arbejde lidt mere med selv. Original ny stil igen, det er en original syg stil igen. Det er dem, der laver en tune og griber en mic og buster den. Dem, der giver dem signal, så de bliver vildere, end de var derhjemme. Laver lam, der forbygger varmen tilbage til starten igen. Men det er jo musikken, det handler om. Ja. Det er også fedt, at man kan mærke, at du elsker det. Det gør jeg. Original ny stil igen, det er en original syg stil igen. Original bang, det